Altså lige en snak, der er ved at Vi kan ikke få fat i den for en fødehår, det er sådan. prøv at se, den tager en ordentlig død af den igen. Men det er noget flyende, nu kan man se. Ja. Så prøver den lige at tage døden ud af munden. Den vil gerne ind under det der svinehaløje og have en ordentlig død. Den er helt kridtet ind på benene. Ja. Hvis man lige får fat i den fødehår, det er sådan, det er færdigt snart. Ja. Eller hvis den kunne forvente en lang, tror du ikke, den er blødere på den? Ja. Og det er den ben nærmest. Det er ikke en lille bil, der bliver lavet. Det er en ordentlig fætter. Så er den bare helt fast, det bliver snat. Så bliver den lige bil grøn. Det er så godt for bilen. Ja. Det er sådan, det er ikke igen. Men det gør det. Men jeg ved, hvad den spiser af det. Altså om den spiser dyr, eller om den suger noget ud af det, eller hvad. Men det ligner bare sådan en helt trang, hvor den bare lige siger hap. Men det er det, man har sorten, fordi at det håber ikke købt nogen til, at man Ja, den går bare rundt i cirkel. Det er lige været indgrebet i mig, så er det faktisk bare... Og jeg synes, de overfalder en anden snart. Det er min snart. Men den kravler bare rundt i cirkel, så jeg tror, den er færdig snart. Det er sådan, at det på YouTube. Ja, det er lige sådan, så det er lige at sige. Ja, nu sidder den bare helt stille. Nu skrider den snart. Den bliver træt. Men det er sgu love, at der sover ud, fordi det... Men den er helt fuldstændig hakket. Den har fået taget nogle bøder. Men bilen er faldet sjov. Jeg kan også se, at den er så også nu, og det er billigt. Så skal vi gøre af med den? Ja. Det. Sådan. Så kan vi få lov til at sige, at den løber sin vej.